Hi boys and girls, this is John from Volbeat, and this lovely young woman is going to ask me some very good questions, so take it away. I 2 år siden vi har haft et interview i Tyskland, i Oberhausen. Ja, det er meget fint at se dig igen nu i Helsinki. Tak lige måde. Hvordan er det for dig at spille i Helsinki i dag? Jamen, forhåbentlig bliver det godt. Vi plejer altid at have et smadret godt publikum i Finland. De plejer at give den gas, så det håber jeg det bestemt også, de gør i dag. Jeg håber, der kommer en lille smule mere varme på, end her er lige nu, men ellers så er det dejligt at være tilbage. Fint. Og hvordan er det at være på turné med Rob Caggiano? Ja, hvordan er det at være på turné med Rob Caggiano? Han er i hvert fald yderst underholdende, lad mig sige det sådan. Han er en anderledes spændende person, men musisk-mæssigt er det jo fantastisk. Vi gider ikke at snakke om hans forhistorie med Anthrax og alt det der. Den historie har folk efterhånden hørt, men jeg synes faktisk, vi er blevet mere tight, når vi spiller live nu. Vi har kunne gøre nogle ting nu, guitarmæssigt, som vi ikke har kunne gjort før, og det har ikke noget med de andre guitarister, vi har haft i bandet før, at gøre overhovedet. De var gode på deres punkter, men det er selvfølgelig blevet anderledes, nu hvor Rob er her, det er klart. Han kommer fra måske lidt mere samme baggrund, som vi gør. Hvordan oplever du optagelsen for Outlaw Gentlemen and Shady Ladies? Puha, den var hård. Nej, vi gjorde, som vi sådan set altid har gjort, hvilket er at få trommesporet ned først. Og det tog lidt længere tid den her gang, end det plejer at gøre, men Rob var jo medproducent på pladen, og han har jo selvfølgelig sine måder at gøre det på, og ja, der var mange ting, der blev taget om igen, hvor jeg til sidst faktisk overvejede at kvæle ham, for jeg fattede ikke, hvad det var, manden han mente. Men lige pludselig så kunne han sidde og sige, der var den. Og jeg sad bare og tænkte, jamen, det er sgu da det, jeg har spillet den sidste time. Hvad er det, du leder efter? Men stort set kom det jo ud som et godt resultat, jo, så han må jo have vidst, hvad han har gjort. Der blev så brugt meget tid på guitarerne den her gang, altså finde forskellige, guitarlyde og sådan noget den stil, men alt i alt har det været, som det sådan set altid har været, altså, men måske kæle lidt mere for detaljerne. Hvem har designet illustrationen til omslaget af albumet? Han hedder Carsten, og han har faktisk designet stort set alle omslag siden Guitar Gangster-pladen. Var første gang Carsten var inde over, og i dag er han faktisk ham, der designer stort set alt. Langt det meste af også merchandise har han en del idéer, men artwork for pladerne og sådan noget, det er faktisk Carsten i samarbejde med Michael, der har gjort det. Det ser meget fint ud. Ja, det gør. Outlaw Gentlemen and Shady Ladies indeholder blandt andet Volbeats tunligste sang her til Room 24. Hvad var inspiration til denne sang, og hvordan kan du lide det Dromedale i dag? Jamen, altså, inspirationen kom vel flere forskellige steder fra. Altså, teksten er jo inspireret af en oplevelse, Michael havde på et hotelværelse et eller andet sted i USA, hvor han befandt sig i den der mærkelige halvtilstand at være vågen og alligevel ikke være vågen, og han kunne ikke bevæge sin krop, og han kunne ikke komme i kontakt. Så på et tidspunkt tænkte han faktisk, det er altså det. Nu er det sket. Det er det. Han følte, der var en, der sad oven på hans brystkasse og trykkede ned, så han ikke kunne trække vejret. Og han tænkte, nu sker det. Altså, vi ses. Så tekstmæssigt kom inspirationen fra den derfra. Derudover selvfølgelig, som alle nu ved, så er det jo King Diamond, der gæsteoptræder på den. Og da King sagde ja til at ville lave et eller andet, jamen, var Michael jo nødt til at finde et eller andet tungt, heavy-agtig riff, som ville passe til Kings vokalstil, og det sendte os jo selvfølgelig lidt i en ny retning, og måske også lidt tilbage, fordi vi er jo store King Diamond / Merciful Fate fans, så alene æren af at få lov til at lave noget med King er jo unikt i sig selv, og selvfølgelig var vi nødt til at komme op med et eller andet, som sagt, der ville passe hans stil. Det ville jo virke fuldstændig fjollet at skulle sætte King til at synge en country-agtig sang. Altså det skal sgu passe til Kings stil, så det åbnede en ny verden.
Hvordan er det, når Volbeat som et band lærer en ny sang? Og på hvilken tidspunkt udvikler du det Drømmedale? Jamen, det er jo lidt forskelligt, hvordan vi gør. Altså, nogle gange kommer Michael mere eller mindre med en hel sang, hvor han har klare idéer om, hvem der skal spilles hvad, og hvor, og hvordan, og sådan noget. Og andre gange har han faktisk ingenting, så vi egentlig bare står og larmer i hver sin retning, og pludselig så er der et eller andet, vi fanger og siger, hov, der er et eller andet her, og så gennemarbejder vi det og prøver, og så tager han det som regel med hjem, og sidder og arbejder videre på det, og altså, kan vi huske det 2 dage efter, jamen, så er det noget, der holder, og kan vi ikke huske det, jamen, så var det ikke godt nok, men trommespilsmæssigt er det tit og ofte, jeg lytter til, hvad det er, han egentlig spiller, og så prøver vi at finde et eller andet, der måske passer til, og som sagt, nogle gange så siger jeg, nej, prøv at gøre sådan og sådan i stedet for, eller prøv ligesom nævne et eller andet bane. Prøv noget eller det, ikke? Og så prøver man det, og nogle gange så virker det, og nogle gange virker det ikke. Men som regel lægger jeg mig op af faktisk, hvad han spiller. Har du en yndlingssang på Outlaw Gentlemen and Shady Ladies? Ikke én specifikt yndlingssang. Altså Room 24, som du selv nævnte, er en af dem. Jeg er også meget begejstret for Lonesome Rider med Sarah Blackwood. Hangman er bestemt også en af den, og så har jeg en lille svaghed for Our Loved Ones, fordi jeg synes, at det var noget helt nyt, vi forsøgte der, at prøve at gøre et eller andet der. Så umiddelbart er det nok lige dem, men spørg mig igennem om en uge, så er det måske nogle andre. Volbeat har altid blandet forskellige musikgenre, som rock and roll, metal, rockabilly og country. Hvordan udvikler ideen til at kombinere så mange forskellige musikgenre? Jamen, vi har altid gjort det. Altså, vi har gjort det fra dag 1 af. Altså, det er aldrig noget, vi har sat os ned og sagt, vi er nødt til at blande de og de genrer sammen. Altså, det startede egentlig bare med, at Michael opløste sit gamle band, som var meget mere metallisk præget. Han havde også forsøgt at skifte sådan lidt genremæssigt til det mere rockede, og det var Dominus-fansen ikke så glad for. Så han var egentlig bare træt af at være låst fast i den ramme, der hed, jamen hvis du spiller den slags, så skal det være sådan og sådan. Og han sagde, det gider jeg ikke mere. Nu tager jeg en pause fra musikken i et halvt års tid og lader batterierne op, og så samler jeg et nyt band. Og så vil jeg egentlig bare spille, hvad jeg har lyst til. Og skal det være en rocksang, jamen så spiller jeg en rocksang. Skal det være en metalsang, så spiller jeg en metalsang. Og en punksang, jamen så spiller jeg en punksang. Og det er egentlig sådan, vi altid har gjort. Vi tænker ikke over det at sige, jamen der skal altså være en rocksang, der skal være en metalsang eller en rockabilly-sang. Vi laver de sange, vi laver, og bliver det til det ene eller det andet, jamen så er det fint. Ja, det er fint. Ja. Vi kan høre det rigtig godt for Outlaw Gentlemen and Shady Ladies. Jo, vi klarer ikke. Har du nogensinde haft at gøre med Outlaw Gentlemen eller Shady Ladies i det virkelige liv? Jeg kan nok ikke sige sig helt fri for det. Det kan man jo nok ikke i ens yngre dage. Har vi jo nok alle sammen bevæget os lidt ind på nogle måske lidt kedelige typer af både den ene og den anden slags, men lad os nu bare lade det ligge ved det. Mange tak, Jon. Selv tak. Jeg kan du have en rigtig god koncert i en rigtig god tur. Jo, tusind tak, og vi håber I alle sammen dukker op i aften, så vi kan give jer en over nakken. Ja, farvel fra The Music Interview Corner. Farvel.